Hest. Altså, man kan tydeligt høre Simon Kvam stå. Det der. Anne Grete, du er... Ej, det er... Typisk Simon. Ja, typisk. Jamen, det er det, jeg sagde. De er stadig lidt kulturløse bunderøve. Det er det, jeg sagde. Prøv at høre. Vores regering er meget, meget, meget ked af kultur. Og det, jeg vil også sige, at de fleste kulturelle arrangementer generelt er for lange. Lad os tage regeringen. Dette eksempel er, eller det er i aften også, eller et eksempel, der afkræfter det rygte. Men regeringen har altid været utrolig glad for Grundtvig. Og da vi jo alle sammen gerne vil gøre regeringen rigtig glade, så har vi besluttet os for at tage en god gammel traver af Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Den tredje. Det kan godt være, at han var en gammel tosse. Men han skrev så en række salmer op fra højskolesangbogen. Jeg tænker, at nogen af jer nok har den med. Så synger vi nu nummer 532. Det var nummer 532. Rasmus, kan du den første akkord til den? Sådan aktivt. Kun en lille dame her. Alright.